Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave ekstrem sushi deres, og det er fordi vi har nogle sushis lige her. Og film her. Ja, og det vi skal bruge. Men vi skal lave sushi deres, så lad os bare komme i gang. Det første er at komme en sushi i fryseren, og der har vi valgt den her roulade sushi. Den smuldrer rigtig meget, men den er mega sushi. Ikke særlig sød. Men nu smuldrer den ikke, fordi jeg er på den fryser. Det gør den ikke. Okay, så vi skal ud og putte den i fryseren. Okay, lige nu er vi på vej ud med dem ud i fryseren, så ja. Okay, nu er vi derude i fryseren. Så ja. Ja. Og en anden ting er at sidde på en sushi. Resten af videoen. Det er den her græsker. Og ja, hun sidder på sushi, fordi at det er mig, der skal ud og hente dem bagefter. Hente den der ude i Og vi fryseren. smuldrer den også ud af vinduet, og så henter vi. Så næste er at putte slim på en sushi, og der har vi den her slim, som Lærke hun viste i starten. Pausen. Ja. Den her slim er mega god. Der er ikke lille stykker, men den ellers er den mega god. Okay, jeg skal lige have det. Okay, jeg gør lige det, at jeg ligesom folder den ud sådan her, så jeg kan strække den. Ja, så jeg lige kan strække den. Og så tager jeg så squishien her, og der kommer jeg slimen på, og ligesom ruller det rundt om. Og Lærke, hun er lige gået på WC, hvis jeg ikke fik sagt det. Så jeg tror, hun kommer nu. Ja, hun kommer nu. Og på scenen ser den egentlig bare sådan her ud. Den ser faktisk ret flot ud. What? Hvad er det for en? What? Den er slow rising. Ej. Wow, der folder sig jo ikke engang op. Så det næste er at rive noget af fra en squishy, og det skal Lærke gøre. Og der har vi valgt den der kage, og hun skal bare pille de her flødeskumagtige af. Okay, grunden til, at hun bare lige hurtigt kunne hive den sådan her af, det var fordi den sad kun fast med sådan en lille smule her. Kun sådan en lille bitte smule, så det er derfor, vi rev den af, fordi at... Og nu har jeg ikke lige sat den på, fordi det var lige fast. Men man kan stadig godt lege med den, selvom den er revet af. Men den sad sådan på, så ja. Okay, vi skal lige hurtigt ud og hente det ud i fryseren, fordi at der kommer også lige til at være en anden dag med den sushi. Så okay, vi lige ud og hente den lige nu. Ja, vi vender tilbage, når vi er kommet derind. Okay, nu skal vi squish den. Den er mega hård, men den er også meget slowere i hende. Og ja, den er ret hård, og den er virkelig kold. Slow rising. Så det næste er at kaste en squishy ud af vinduet, og der kaster Lærke den her ud, for jeg skal ud og hente den. Vi kaster også den her ud. Og der skal når Lærke hun kaster dem ud, så skal jeg ud og hente dem bagefter, og der filmer Lærke, så vi skal egentlig bare lige hurtigt kaste den ud. Okay, nu er hun lige i gang med at kaste ud af vinduet. Var det også den her? Ja. Der er ikke så meget med dem, så... Nej. Ej, nu kan jeg ikke lukke vinduet. Så nu er det udenfor, og jeg skal ud til at hente den lige om lidt. Så ja, vi vender tilbage om cirka, jeg ved ikke, 5 minutter, 10 minutter. De skal lige være derude og køle lidt af og se, om de er blevet mere slow rising, når vi kommer ind. Så de skal lige hurtigt, så vi venter lige 5-10 minutter. Nu er det gået 10 minutter, Og vi har lige siddet og set Olsen-banden. Gud. Og nu skal jeg så filme det. Ja, fordi jeg skulle hente det. Okay, du kan også lige sætte det pause. Og nu skal Sofie ud og hente dem. Ja, Sofie hun skal ud og hente dem. Og det her det er faktisk hele min have. Jeg tror ikke lige, at jeg lige har fået lukket vinduet. Ja, ja, og nu har Sofie været ude at hente dem, og nu kommer hun. Nu fik hun lige tabt en squishies. Okay, bare pause nu.